Hej, velkommen til. I dagens video kommer vi ind på fodertønder og sliksten. Men vi starter med fodertønderne, og efterfølgende vil jeg vise lidt om sliksten og slikstensholder og hvordan vi monterer dem ude i naturen. Vores fodertønder bruger vi jo tiden nu, hvor at jagtsæsonen på marken er slut, men derfor er sæsonen jo ikke slut for os som jæger. Vi bruger foråret på at renovere de tønder vi har, hvis der er noget med dem, udskifte de gamle tønder som trænger til en udskiftning, eller opsætte nogle flere nogle andre steder, hvor det kunne være interessant at trække fuglene hen. Og så bruger vi vores fodertønder hele året, og det gør vi, fordi vi her i foråret gerne vil give fuglene den bedste start på deres ynglesæson. Og så fodrer vi kontinuerligt igennem sommeren, så fuglene lærer, hvor tønderne står, og at der er tønder der, så når vi kommer hen til jagtsæsonen og til vintersæsonen, hvor det kan være svært for fuglene at finde føde, at der er føde på reviret her. Reviret er ikke så stort, så derfor så sætter vi et jævnt antal tønder og håber på at tiltrække noget. Vi har ikke udsætningen her på reviret, så vi lukrerer lidt på, at hvis vi fodrer godt på fuglene og passer godt på vores fugle, så vil de også give os et udbytte, når jagtsæsonen starter. Så nu vil vi gå i gang. Jeg vil lige vise, hvad for nogle redskaber jeg bruger til at lave fodertønder med. Og jeg håber ikke, det virker for uoverskueligt. Hvis det gør det, så må I jo lige skrive i kommentarfeltet, hvad for nogle ting jeg bruger, og hvordan jeg bruger dem og sådan noget der. Men jeg vil lige hurtigt vise de værktøjer, jeg bruger til at lave fodertønder. Til benafstanden, det vil sige til spiralen til jorden, har jeg lavet en tønde her, som har den højde, at når tønden bliver placeret på den, så passer det meget fint med spiralens afstand til jorden, så rotterne ikke kan få fat på dem, men fuglene kan nå dem. Så den bruger vi, hver gang jeg sætter ben på, så bliver tønden sat op på, og så står den også stabil til, når vi skal montere benene. Den kommer vi ind og skal bruge. Når jeg monterer spiralen i tønden, så monterer jeg spiralen indvendigt. Det vil sige, at den bliver sat fast indvendigt i tønden, og ikke nedenunder tønden. Den kan jo sidde begge steder, men jeg vælger at sætte den indvendigt, og så vælger jeg at montere den, som vi vil kunne se senere, med popnitter, sådan at grævlinger, mårhunde og råvildt og sådan noget ikke flytter på spiralen ind i tønden, sådan at tønden lige pludselig bliver tør for korn. Så jeg fastmonterer spiralen i tønden, og det gør jeg indvendigt, og dertil skal jeg bruge det her rør her. Viser jeg senere, hvordan vi bruger det. Tønden jeg bruger, det er en 60 liters tønde. Jeg har valgt den i farven grøn, fordi den synes jeg skimmer mindst i naturen. En grøn tønde, i det her tilfælde har jeg fået fat i tønder, som har været brugt til fødevareindustrien. Det vil sige, at der har ikke været nogen kemikalier eller noget farligt affald i. Det har været brugt til fødevareindustrien og er rengjort efterfølgende. Så ser jeg helst, når jeg er ude at finde mine tønder, at de har O-ringen heri, så de er 100% vandtæt. Jeg kan godt gøre det uden, jeg har også nogle tønder uden, men hvis der er en O-ring i, er det skide godt, fordi så er man sikker på, at de er helt vandtætte i låget. Spiralen, som vi skal bruge i dag, det er en spiral, der er beregnet til korn. Kan tage noget flækket majs, men korn er det mest brugte i de her spiraler her. Og jeg har valgt den model, som kan skilles ad. Og det gør det simpelthen nemmere at rengøre, at når man kommer ud på reviret, man ikke skal ligge på sine knæ og rode med spiralen. Man kan lige hurtigt dreje den af, tage spiralen op og få den rengjort. Og så mens tønden står på jorden, så kan man skrue sin spiral på igen, og så er den rengjort. Så det er den, vi bruger i dag. Der er flere, der også gerne vil fodre med majs og sådan noget, og til det er der jo også selvfølgelig også lavet spiraler og sådan noget. Men vi bruger ikke ret meget de her store majsespiraler her på reviret og sådan noget. Men montagen af den, hvis man ønsker det her, er på samme måde som den til korn. Så der kan man egentlig bare tage den her i stedet for og sætte i stedet for en kornspiral, hvis det er, man ønsker. Fremgangsmåden er faktisk den samme.
Når vi så er klar til det, så skal vi have sat ben på tønden. Når vi har fået sat spiralen på, og tønden er klar til korn, så skal vi have ben på, så vi holder den op i luften. Og til det formål, der bruger jeg de her rafter, som de er jo egentlig lavet til raftehegn. Men jeg synes, de er rigtig gode. Det er god, stærkt træ. Det er i 5 cm i diameter. Runde ben, som jeg skærer af i den længde, der passer. At når tønden står på mit kloakrør, så passer de her et passende sted op på tønden og ned til jorden. Og så har jeg skåret dem i en vinkel, så det passer med, at tønden står godt stabilt. Og så har jeg lige forbrugt dem her med huller til boltene til montage. Det ser vi også, hvordan det fungerer. Men hvis vi går i gang med vores tønde, lige låget af, så har jeg, som man ville have sagt i tv-køkkenet, snydt lidt på forhånd. For at montere spiralen, så skal vi have brugt et hul i bunden. Det har jeg gjort her med et kopbord. Det behøver ikke at være de dyreste kopbord. Det er fint nok med et almindeligt kopbord, der kan bruge i plastik, som passer til spiralen her. Sådan at den lige passer ud gennem hullet her. Når man bruger det hul, så kan man med spiralen lige måle, så den sidder nogenlunde midt i hullet. De huller, der er lavet i spiralen til at kan... Der bruger jeg lige et par huller til popnitterne. Men nu vil jeg... Det der kommer røret ind, hvor vi skal bruge røret, den har den præcise afstand, at når jeg sætter min spiral ovenpå den, så passer det med, at når tønden så kommer ned over, så passer det i højden med, at tønden står på jorden, og spiralen stikker op, og så kan jeg sætte mine popnitter i. Så det vil jeg gøre nu. Skal vi lige have popnit tangen her. Sådan. Så har vi fået fastmonteret vores fjeder i bunden af tønden, så nu kan den ikke, nu flyver den ikke væk, hvis dyrene de begynder at pille i den. Nu sidder den godt fast, og den sidder indvendigt i tønden med et par popnitter. Det var den, vi brugte til det. Så tager vi vores kloakrør her med en plade ovenpå. Jeg har brugt et hul, så fjederen den kan gå ned igennem. Og så sætter vi vores tønde ovenpå. Så har vi en afstand, lige sætte den her op, som passer med benene til jorden. Benene, når vi bruger dem, så bruger vi dem først, og så måler jeg ud, hvor de skal stå. Det vil sige, at jeg sætter benet op til, så tager vi lige nummer 1, sætter jeg benet op, finder hvordan den skal stå, så mærker jeg lige tønden op med det ben her. Så skriver jeg 1 på den og 1 på benet, fordi hvis jeg måler op med den her, er det ikke sikkert, at jeg har brugt de huller her 100% ens på alle benene. Det vil sige, så er det ikke sikkert, at benene passer ordentligt på. Så jeg måler op med det ben, mærker op, det ben hører til den placering, og det gør jeg, og jeg bruger 3 ben på de her tønder, og det gør jeg ved alle 3. Sådan at når jeg skal til at montere dem, så tager jeg selvfølgelig ben nummer 1 til placering nummer 1. Så det vil vi gøre nu. Tager vi den med. Ben nummer 1, placering nummer 1. Til formålet med at montere benene, der bruger jeg de her brædebøjler i 2 forskellige længder, for den er jo selvfølgelig en lille smule tykkere i bunden, end den er i toppen. Dem sætter jeg på, og så får de lige
Godt at være feltåbne. Så får de lige et slag med en hammer, så de sidder fast på benene. Så sidder de fast, så de er til at skrue på. Så passer de ind i hullerne, som er forboret. Så det gør vi lige ved dem alle tre. Og det var nummer 3, hvor den er boret til nummer 3. Og ben nummer 2. Placering nummer 2. Sådan, så er benene sat på med boltene. Og det næste vi så skal, det er, at vi skal selvfølgelig have benene monteret fast på tønden. Og jeg bruger lige en skive på indersiden, sammen med en møtrik. Skiven, fordi nu er det jo en plastiktønde. Så for ikke at klemme møtrikken ind i, så bruger jeg lige en skive. Men jeg sætter kun lige møtrikkerne og spændskiverne på lige til at starte med. Lige sådan de lige sidder på gevindstykkerne. Og nu skal jeg fortælle jer hvorfor lige om lidt. Nu sætter vi dem her på alle 6 steder. Fordi at vi skal have... Det er en god idé, at vi har sørget for, at låget er tæt. Men det som jeg har set, når man har været rundt på jagt og sådan noget, og man har set fodertønderne, det er, at når man åbner dem, nogle gange så spirer kornet, altså så ligger kornet der rådden inde i, fordi det har fået vand. Og det er, mange har glemt, at man har jo lige boret hul i tønden for at montere benene. Og der render vand jo altså ned, når det regner, ned af tønden og bliver suget ind i kornet. Det er ikke kun ned fra spiralen, der kan komme en smule fugt, men især her fra benene også, hvor man lige har boret hul i tønden. Så det er jo meget naturligt. Så derfor, inden jeg spænder mine ben fast til min tønde, så fuger jeg dem. I det her tilfælde er det noget tagtæt, jeg bruger til det, simpelthen for at gå hullerne tæt omkring boltene. Så lige en klat rundt med gevindene herinde på boltene, sådan at når vi skruer dem til, så er hullerne i selve tønden også tætte. Det vil sige, at vi får ikke det vand ind i tønden, som vi ville have fået. Så det får lige en lille klat rundt her. Godt rundt der. Og når man skruer benene på, det gør ikke noget, det klemmer lidt ud og sådan noget. Det viser sig jo bare, at man har fået nok ind, og at det er blevet tæt. Men jeg bruger sådan noget tagtæt. I det her tilfælde er det sort, det kan være hvilken som helst farve. Men det er en rigtig god idé at bruge det. Så er benene klar til at blive skruet på. Gør vi lige med den her hurtigere. Skruer dem godt til, så benene er stabile og står godt. Og jeg glemmer også at sige, at de her tønder, det er 60 liters tønder. Man kan selvfølgelig bruge lige den størrelse tønder, der passer, som man synes. 100 liters tønder, hvis ikke man ønsker så tit på reviret, og 30 liters tønder, hvis det er det, man kan få fat i. Men jeg bruger 60 liters tønder. Og det er faktisk fordi, det er de mest normale i fødevareindustrien, som derfor jeg får. Så er benene skruet fast. Der stikker gevindstykkerne ind, men det sker der ikke noget med. Benene er skruet fast. Spiralen sidder fast. Så det der er tilbage, det er at få låget skruet på. Så er den tønde klar til korn og til en sæson. Men
endda mange sæsoner. Især hvis man køber de trykindbrederede pæle. Det var fodertønden. Som sagt, så kommer vi ind i en video efter det her, hvor at, I kan se, når jeg kører ud og sætter dem op, at jeg tager nogle tønder med væk derfra, og hvad for nogle placeringer vi har og sådan noget. Så snakker vi lidt om slikstenen også. Slikstenene, som vi bruger her, det er de mineralsten, man kan købe dem mange steder. Men det er en mineralsten, som også er velegnet til råvildt og sådan noget. De kan jo monteres på reviret på mange måder. Nogle vælger at sætte et reb igennem og binde dem op på et træ og sådan noget. Det er også meget fint. Jeg synes bare, man skal skjule dem lidt for regnen. Ikke for dyrene, men for regnen. Fordi hvis de regner direkte på sådan en sten her, så opløses de meget hurtigt. Og så skal man skifte dem mange gange, eller op og sætte nye op mange gange. Så skjul dem lidt for regnen. Så er det en skide god idé med slikstenene. Hvis man vælger at gøre det på et nyt træ, op i save træet ned, så man har en stub at sætte den på, man kan eventuelt sætte et stort søm eller en skrue i, den kan stå ovenpå, og så skal man lige tænke på, at træet skal gerne være glat. Hvis der er for meget bark på, så vil saften eller slikstenens det væde, der kommer derfra, der løber ned, opløsningen der, vil blive opsuget i barken og sådan noget. Og hvis man afbarker det og sådan noget, og det er et nyt træ, så vil der jo komme noget saft fra træet og sådan noget, som også, så går der lang tid inden, at råvildet finder stenen og eventuelt slikker op og ned af stammen og sådan noget der. For man kan sagtens sætte den i en højde, så dyrene kan slikke direkte på den. Det gør vi ikke her. Vi sætter den op, så dyrene ikke direkte kan slikke på den, men at det der løber, når den har fået vand, og den opløser sig lige så stille, at det er ligesom det, de slikker i sig. Det er nok bare for, så holder de lidt længere. Der er flere dyr, der kan komme til. Man kan gøre begge dele, så. Men vi har valgt at gøre det her, og så for ikke at være afhængig af at kan finde et træ, eller en stub, eller en stolpe, eller noget ude i skoven på reviret, eller som den kan sidde på, og som er ny. Og vi har ikke, man kan også finde en gammel en og sætte i jorden og sådan noget der. Men vi har valgt at købe nogle, så at sige, nye pæle i rubinietræ, som er afbarket, som er færdig med at afgive fugt fra stammen og sådan noget, og de holder i rigtig, rigtig mange år, og de er glatte. Så dem har vi valgt at bruge her på reviret og slå i jorden. Og så har vi jo valgt en højde, hvor dyrene ikke direkte kan komme til at slikke på stenen, så vi har valgt at sætte den i skulderhøjde, slikstenen, sådan at det er vandet, der opløser stenen, som så løber ned af træet her, og så kan de bruge den som sliksten, eller som slikkepind, eller hvad de nu ønsker. Og de billeder, vi har fra vores vildkamera, som vi sætter op i nærheden af, de taler deres tydelige sprog. De bliver brugt. Slikstenen er meget besøgte, og de kan godt stå en ro med et par lam og stå og slikke på stammen samtidig. Bukkene har også været der forbi og slikke på dem, og det er altid af døgnet, de har været omkring og slikke på dem. Og det er en god idé at sætte dem op, der hvor man ved, at råvildet det er, så de ikke skal lede for længe efter dem. Det kan også tiltrække en lille smule, men sæt dem op, hvis man ved, hvor man har sit råvildt hen i nærheden. Hvis man fodrer på råvildet, kunne det være en god idé at sætte den op i nærheden af, på en holder eller på en stolpe her, eller det er i hvert fald en god idé at have en sliksten i reviret. Og til slikstenen, til opsætningen af den, der har vi gået med den her model, som vi synes er rigtig god, og som passer nogenlunde på stolpen her. Det er det tætteste, vi kunne komme på, men jeg laver lige et par huller i slikstensholderen her, så jeg kan skrue den fast herpå, så den ikke bliver vippet af i storm, eller hvis dyrene vipper den af, eller sådan noget. Men den her model er rigtig, rigtig god. De har også fra starten af valgt at bruge nogle huller i, fordi det er ligesom, at det modellen er lavet til, at det udsonder sig og løber ned igennem og drypper ned
Jeg synes bare, vi har lavet lidt om på den. Jeg har boret lidt flere huller herinde i, for at få lidt mere ud af den. Og så har jeg brugt dem skrue ind, så det kommer ud herinde, hvor den sidder på stammen. Sådan at jeg er sikker på, at det meste af det løber ned ad stammen og sådan noget. Men det er en skide god model. Vi har haft den i nogle år nu. Den næste video, hvor vi skal op og sætte tønderne op, der tager vi sliksten med, som vi skal skifte i de her. De er brugte. Så skifter vi dem, og dem sætter vi også op, så de er deroppe hele året. Men det vil I se i den næste video, så følg med. Giv den her video en thumbs up, og abonner gerne på kanalen her, så I ikke går glip af den næste video, hvor vi sætter tønderne op, skifter slikstenene og ser lidt placeringer og sådan noget. Og så vil I også senere hen af, fordi vi er jo ikke færdige endnu på værkstedet, selvom at jagtsæsonen er over, så tænker vi stadigvæk jagt, og vi tænker jagtsæson 24-25. Så en af de næstkommende videoer, der vil jeg vise, hvordan jeg laver dogtubes. Førhen i tiden, der lavede jeg flydende andehus, de var effektive, men de er lidt mere omstændige at lave. Det kræver lidt mere, og det er noget værre tømmerarbejde og sådan noget der. Og jeg er jo ikke uddannet tømrer, men det er der lykkedes for mig. Så jeg er begyndt at lave de populære dogtubes. Og i en af de næste videoer vil jeg vise, hvordan jeg laver det trin for trin. Sådan at I også selv kan lave jeres egen dogtubes derhjemme med remedier, man sagtens kan skaffe. Det behøver ikke at være professionelt, men de er effektive, og de er skide gode. Så abonner, så går I hvert fald ikke glip af den næste video med dogtubes. Vi ses.